I har nogle oplevelser med den meget avancerede teknologi, I har til at modtage satellitsignaler, og som på forskellig vis bliver anvendt af professionelle og private aktører. Og de seneste par år, der har I simpelthen oplevet nogle forstyrrelser i det GPS-signaler, som er i det danske land. Kan du prøve at fortælle lidt om det? Vi oplever, at vores landmålere, vores landmænd, vores entreprenører, de simpelthen lige pludselig står med nogle professionelle, ultrapræcise GPS-anlæg, som ikke virker. Og så farer vi jo ud og undersøger og tænker, at det er noget af den teknologi, vi har leveret. Og så finder vi ud af, at det er måske, vi kan i virkeligheden ikke rigtig forklare det. Der er nogle signaler, som bliver forstyrret. Er det så i forhold til krig eller fremmede magter, som ønsker noget, eller er det nogle kommercielle aktører, der vil køre blindt i deres biler, eller hvad er problemet? Ja, vi har jo set flere forskellige tilfælde. Vi har både set nogle fremmede staters søfartstøjer her, altså skibe, som lige pludselig i nærheden af dem, så var der en masse, der ikke virkede. Der gik vi jo ind som forening og stille de her data, vi har til rådighed, at man ligesom kunne undersøge og klarlægge omfanget af det der, og der kunne man tydeligt se, at det ligesom var en udfordring i radius af det her søfartøj. En anden incident har jo været, at et andet eksempel er jo, at vi simpelthen kan se, at det er meget værre i nærheden af motorvej, den her udfordring. Og det giver jo sådan lidt mistanke til, at det kunne have noget med transport at gøre. Simpelthen tung trafik. Altså, ja. Så du simpelthen jammer, jeg ved fra, at det er det, vi taler om, altså man jammer en sender, så du tænker, at altså, et skib sejler forbi en sender, så jammer den bevidst, eller en lastvogn kører forbi et område, så er det jammer, eller hvordan? Ja, lige præcis. Altså man køber sådan en lille dimmer, man sætter i cigaretstikket i bilen, eller i lastvognen, eller hvad det nu er, og så forstyrrer den simpelthen GPS-frekvensen. Og det gør så, at så er der lige pludselig ingenting, der virker. Og det gør selvfølgelig, at man som bruger kan undgå at blive tracket, men det er måske ikke altid, at brugerne lige tænker over, at så er der lige en radius af mange, altså mange professionelle, som ikke kan bruge deres anlæg. Niels Flemming Hansen, har du hørt om det på Christiansborg i transportudvalget, eller forsvar, eller retssikkerhed, eller andet? Altså, det er jo noget af et problem. Jeg har ikke hørt om det i forsvar. Jeg har heller ikke hørt om det på transport. Der, hvor jeg har hørt noget lignende, det er jo på mit job som formand i Europaudvalget, hvor jeg sådan har hørt fortællinger om Galileo. Ja, det kom frem, hvor man sådan kunne se, hvordan interaktionen steg omkring GPS-anlægget meget, da det kom frem. Og jeg må bare sige, det er en noget rystende fortælling, du fortæller mig her, fordi et er jo, at en lastbil kan køre igennem landet uden at blive set i virkeligheden. Nu ved jeg ikke, om GPS'en også går på takograf, men så har vi jo et helt andet problem i forhold til køre-hviletid og andre ting, og det kan jo være, det er derfor, man vælger at gøre det. Men med de situationer, vi har set på færgerne med russiske skibe og sådan noget, så er det nødt til at sige, at jeg bliver stærkt bekymret, når du fortæller sådan en historie. Men du fortæller mig også, at I som private udbydere, stiller jeres data til rådighed for staten? Det gør vi, altså både for staten og for forskning og udvikling. Hvis der er nogen, der gerne vil udvikle den her teknologi, vi brænder jo simpelthen sådan for det, så vi vil gerne have, at der er endnu flere, der bruger den. Og derfor stiller vi det jo gratis til rådighed, eller frit til rådighed for forskning og udvikling, og alle, der måtte have brug for det. Og det kunne vi jo rigtig godt tænke os, at de her data kom noget mere i spil og blev mere brugt, sådan så vi kunne få endnu flere, altså endnu mere effektivitet i samfundet på det. Rundt og rundt det, vi gør, altså vi automatiserer jo en masse processer derude, så der er en masse ting, der kører med mindre overlap og kan køre flere timer i døgnet og sådan noget, der gør jo, at vi er mere og mere effektive derude i vores samfund. Det er jo det, vi gerne vil fremme. Men jeg tror, det jeg lige skal sådan helt forstå, fordi jeg er jo bare en lægmand i det her jo. Altså, der er jo det der GPS-anlæg, vi har i bilen, ja. Man har i lastbilen, ja. Men det, jeg fornemmer, I taler om, det er jo de her punkter. Altså, ja. Det vil sige, det er også traktorer ude på markerne, der kører efter et bestemt mønster, og så det kan jo være rigtig, rigtig alvorligt for de erhvervsdrivende landmænd og lignende, som har svært ved at se, hvad der foregår. Hvis du er landmand, og tiden er til, at du skal høste, så vil du gerne høste. Ja. Så vil du gerne have det her, det bare virker, og så vil du gerne bare køre. Ja. Så det sidste, du vil, det er at holde stille, fordi at der er et eller andet, der kører forbi, eller et eller andet. Præcis. Hvis du er entreprenør og har en byggeplads, hvor der kører mange, mange maskiner, så vil du have, de kører og er effektive, og bare, altså, så vil du ikke holde stille, fordi der er et eller andet forstyrrelse. Altså, nej, det er jo det. Okay, så
så vi taler jo altså om, at man ikke kun sådan jammer sig selv og de skibe, der ligger omkring, og der kan være en masse forsvar i det, men det forstyrrer også dansk erhvervsliv i en meget, meget høj grad. Det taler jo i virkeligheden meget for, at de forhandlinger, vi sidder i gang med lige nu på forsvarsområdet, at hvor vigtigt sådan noget som cybersikkerhed jo i virkeligheden er. Ikke? Det kan jeg kun bakke op om. Det er enormt vigtigt at få klarlagt og få fundet ud af, hvad er op og ned i det her. Og lige nu, der ved vi meget begrænset om det. Vi har bare som private aktører i det marked her, har vi enormt svært ved at gå ind og banke på inde hos en lastvognschauffør. Der er vi ligesom afhængige af, at der er nogle myndigheder, der kommer på banen her og hjælper med at få klarlagt, hvad er op og ned her. Niels, som brancheforening, format. Hvad kan I foreningen og jeres medlemmer gøre, dels for at øge den cybersikkerhed, som Niels Flemming Hansen taler om, men også at sikre den størst mulige oppetid? For man kan sige, I sørger for oppetid, og der er nogen, der har onde hensigter, enten af egoistiske årsager eller statslige årsager, som faktisk forsøger at få nedbrud og nedetid. Ja. Og der er jo en helt klar interessekonflikt, hvor I jo et eller andet sted burde være, eller er i samfundets tjeneste. Men hvad kan I gøre i forhold til lovgivere som folketingsmedlemmerne og regeringer og ministerier? Du har været i Ingeniøren og fortælle om nogle af de her ting, som I gør og I stiller til rådighed. Men hvad kan I mere gøre som aktører? Altså udover at tale med transportordfører her på folkemødet og med andre politikere. Er der så noget, ved I noget om, hvad omfanget er af det her? Altså hvad, sådan på den store skala, hvor mange timer bliver ødelagt i landbruget eller erhvervslivet? Den samfundsmæssige effekt af det her er jo ganske, ganske betragtelig. Altså, hvis vi siger, at der er jo, lad os sige 20.000 maskiner, der bare holder stille til en gennemsnitlig timepris af 1.000 kroner, og det gør de måske 5 timer om året, så gang det regnestykke op, det bliver til en betragtelig værdi. Ja. Og så er der sådan et sikkerhedsmæssigt aspekt i herreløse skibe ved en bro, eller hvad der ellers kan være. Niels Flemming Hansen, som transportordfører og i forhold til Europaudvalget og de forhandlinger, I sidder med. Ja. Hvad kan du gøre på national plan, og hvad kan du gøre europæisk? Jamen altså, for det første, så tror jeg godt, jeg lige vil invitere dig ind til en lidt dybere snak. Fordi vi mødes lige på stien her foran røgeriet. Det kan godt være, at vi lige skal sådan have lidt flere ord på det, og jeg kan blive en lille smule klogere på det. Det vil jeg gerne, så jeg vil i hvert fald gerne invitere dig ind. Tusind tak. Og så tror jeg, at man skal huske, at folketingsmedlemmer, vi er jo lægmænd. Jeg er jo selv uddannet skohandler og detailhandler og sådan noget. Så jeg tror, der er flere, der skal have en dybde. Så jeg tænker, at måske man skal arbejde med en deputation ind i udvalget, hvor man jo så kan efterfølgende sige, så stiller vi lige som udvalg spørgsmål over til ministeren, i siger, hvad retning er det her? Er det noget, I kender noget til? Er det noget, I har set før? Og hvad tænker vi her? Og så ligesom starte debatten den vej. Fordi jeg tror, et er at tage den i Ingeniøren, og det er et fint blad, men det er ikke alle folketingsmedlemmer, der læser Ingeniøren med. Så derfor tænker jeg, at vi skal måske i hvert fald lige lære hinanden at kende og mødes, så det er du meget, meget velkommen til på mit kontor, og så synes jeg, vi skal måske lige prøve at møde med nogle aktører fra branchen og så videre, så vi ligesom kan introducere hinanden for nogen. Jeg kender nogen, du kender nogle andre. Så lad os prøve lige at tage den et step videre. Det vil jeg meget gerne være med til, for jeg synes godt nok, det er bekymrende. Så tak. Det var en fornøjelse. Ja, lige over. Tak for invitationen. Det er det, som folkemødet også kan. Det er et tilfældigt møde på en sti bag ved det store telt på Cirkuspladsen. Tak til 2 gange Niels for jeres deltagelse. Niels og Niels.